alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video er det egentlig bare mig og Beyoncé gennem lidt af det her år. Det er kun lidt af året. Det er sådan fra lidt af sommer til november. Og så er det kun lidt af min ridning, jeg har taget med. Jeg har ikke video af det hele. Men her er det egentlig bare, hvor jeg er ude og prøve hende for allerførste gang. Men som jeg sagde lige før, det er kun lidt video. Jeg kan jo ikke tage det hele med, men altså, jeg har ikke særlig mange videoer af mig at ride, så ja. Jeg håber, I vil følge med. Og jeg var ikke særlig god der, fordi vi kendte ikke så meget hinanden, så ja. Så det har også noget tid efter, hvor det er, jeg bare lige begynder at springe lidt bum på hende. Ja, hun er jo lidt bange for farver, men det gik egentlig fint nok, så ja. Og her der kommer der egentlig bare en video af mig galopere, så ja. Så blev det egentlig bare tid til, at jeg skulle på ridelejr, og jeg havde egentlig bare Beyoncé sammen med min veninde, Clara, så ja. Og vi røg begge to af. Jeg havde jo ikke prøvet at springe på Beyoncé før, og det havde hun heller ikke, så ja. Og Beyoncé er lidt bange for farver og sådan spring, så ja, men altså måske skulle jeg bare have lidt mere ben til, eller sådan noget, ja. Jeg var lige ved Cassandra. Hvad? Jeg kan ind på Cassandra og Cassandra. Jeg fik det på video. Så på ridelejren skulle vi selvfølgelig have en strilkonkurrence, så mig og Clara, Christian Clara, Clara Lua, vi vandt mest kreativt, tror jeg det var. Så ja. Okay, og det klip, der kommer lige her, det er egentlig bare den hest der bagved, det er egentlig bare hendes bedste ven, så ja. Her er egentlig bare 2 mere klip af mig, der galopperer, tror jeg, ja. Okay, så begyndte jeg egentlig bare at springe igen, og der var jeg bare rigtig tæt på at falde af, som I kunne se det klip, der var der lige før, men ellers gik det faktisk rigtig godt, synes jeg. Ja, jeg er ikke verdens bedste til at springe, men altså det er Beyoncé heller ikke, fordi hun er lidt bange, og ja, så det, men vi er i hvert fald ved at blive bedre til det nu her. Okay, altså lige her, der fik jeg egentlig bare springundervisning igen, hvor jeg også faldt af, men altså det skal lige sige, at jeg havde bare ikke nogen videoer af de andre springtimer, hvor jeg ikke faldt af, men jeg har også sprunget, hvor det er, jeg ikke har faldt af. Det er bare lige videoer, dem her jeg tog med, for jeg har ikke andre videoer, så sådan ja. Men altså her, der springer jeg egentlig bare igen, så ja.
Okay, og så var der egentlig bare stævne på min ridklub, som I nok har set. Jeg ved ikke, om I har set det, som jeg har lagt en video med. Og jeg har ikke lige taget præmieoverrækkelserne med her, fordi at, det gad jeg ikke lige til at redigere dem, fordi det tog virkelig lang tid, da jeg gjorde det selv. Så ja, og her der kommer bare lige lidt af min dressur og min spring stævne ting. Det var min fødselsdag, og så havde jeg lige lidt uden sadel, så ja. Det var egentlig bare alt ved den her video. Tak fordi I så med.